Velkommen. Velkommen. Til Shopspray B2B sammen med Columbus. Og vi vil i dag gerne fortælle jer lidt om, hvordan man kan modernisere omkring B2B-handel med sin commerce. Det vi også kalder digital handel. Hvis vi hopper lidt videre her, så er vi af den opfattelse mening af, at der er for mange, der opfører sig lidt som aber i en chimpanseverden. Og med det mener vi, at der er for mange, der måske ikke har taget op omkring at bryde op med nogle af de gamle metoder, normer osv., der eksisterer i det at lave rigtig god B2B-handel. Men det vil vi gerne prøve at vise lidt mere omkring, hvordan man kan gøre det bedre og gøre det mere effektivt ved at indføre det, vi kalder Commerce Punch-Out. Vi kan vel sige det på den måde, at der bliver lavet rigtig mange gode B2B-commerce-løsninger i dag, og der er rigtig mange virksomheder, som har fokus på B2B-commerce. Men det vi også ser, det er, at der fortsat findes rigtig mange manuelle processer, rigtig mange komplekse integrationer, når det gælder ordrehåndtering, og det at få bundet din commerce sammen med dine kunders indkøbssystem. Og det er det, vi har fokus på i Shopspray. Vi ser generelt mange mærkelige indgangsvinkler til det at lave B2B-bestillinger, og det kan være så ved en faxmaskine, det kan være ved notesblokken ude hos kunderne, hvor folk skriver ned, tager dem med hjem, afleverer det til kollegaer på kontor, som så sidder og taster det ind i et nyt system, osv. PDF'er, e-mails, telefonordre og hvad der nu kommer ind. Ja. Og alle de her mange forskellige typer indgangsvinkler giver desværre også mange fejl. Og fejl koster mange penge, når det gælder B2B. Og det er retur, produkter, forsendelser osv. Hvad er Commerce Punch-Out? Commerce Punch-Out er egentlig bare en metode til at binde to forskellige systemer sammen. En commerce-løsning og et indkøbssystem. Det er nogle protokoller, som egentlig har fundet i 10-15 år, men alt efter, som B2B og commerce er blevet meget mere relevant, jamen så er det også blevet mere relevant at binde forskellige kunderettede systemer sammen med den commerce-løsning, man har. Så her har vi definitionen på det. Vores take på Punch-Out er, at det er en funktionalitet, som man kan lægge til sin B2B commerce løsning. Man behøver ikke en special løsning for at arbejde med Punch-Out. Man behøver ikke et mellemlag, en speciel Punch-Out katalog. Man kan sådan set arbejde med det i sin eksisterende B2B commerce løsning. Og commerce løsning kan sådan set være næsten hvilken som helst commerce-løsning med er agnostiske på det punkt, om du Optimized er baseret. Andre løsninger. Det, ja. Der er vi helt åbne på den side. Lidt om flowet. Hvis vi ser til venstre, der har vi fra kundesiden, det vi kalder procurement system her, og så har vi her på højre siden, det er jo leverandøren, webshoppen, der hvor kunden kommer ind og handler. Og der kan vi se op fra toppen her, hvordan kunden kommer ind, bliver authenticated, fylder indkøbsvognen, tjekker ud, bliver godkendt i sit eget ERP, altså det, der hedder punch-out-delen, og så til en godkendt ordre og bekræftelse, og så ender den jo til sidst nede og bliver leveret og eksekveret, forhåbentlig med eller helt uden fejl i ordren. Det er netop det, vi lægger op til. Så altså den fulde digitale ordrehåndteringsproces håndteres af os og kundernes commerce-system. Lige præcis. Det her det er noget, som jeres B2B-indkøbere de gerne vil have. Der er kommet en helt ny generation af business-to-business-indkøbere. Man sidder og arbejder i indkøbssystemer, og det er der en ordre experience og en ordre session starter. Så derfor er det her relevant. Vi har mange kunder, som henvender sig, eller potentielle kunder, som henvender sig til os og siger, vi har nogle kunder, som beder om, at de vil handle med os på den her måde. Så det er klart markedet og en ny generation af indkøbere, som betinger, at det går den her vej. Ja, vi ser nok i absolut
yngre generationer, også kendt som generation Z og så videre, de har en helt klar forventning og en opfattelse af, at når de skal bestille købevarer, så foregår det digitalt. Det foregår ikke i telefonen eller notesblokken, pdf'en, mailen, fredstue eller hvad der nu kan være med indblandet her. Så vi hopper videre her. Ja, lidt for vores, hvad er fordelene ved at implementere PunchOut på din commerce-platform? Jamen, vi har en kunde, som har 60% af sin omsætning via PunchOut. Det er en stor amerikansk kunde. Så det er strategisk vigtigt, at det her det kører. Og det er strategisk vigtigt for dem, at de kan onboarde en ny PunchOut-kunde hurtigt. Andre kunder, jamen, de oplever jo, at de får reduceret ordrefejl, og de får øget deres ordreværdi. Så det er jo det er mange forskellige indgangsvinkler til, hvordan man kan effektivisere, men det er alt sammen meget, meget stor værdi på både omsætning og overskud. Så i bund og grund, så handler det om effektivitet og tilgængelighed? Ja, præcis. Så har vi lige Arie her. Arie er en af vores rigtig kære store B2B-kunder, baseret på Optimizely blandt andet. De sidder i New York, og de distribuerer kød, madvarer til det meste af Nordamerika, med special fokus på hotelkæder. Så det er mange milliarder, der kører igennem deres commerce, gennem vores PunchOut. Så for dem er det her det er business crucial, at det kører selvfølgelig 24-7, og det er, har været med til at reducere deres mængder af fejlbestillinger betydeligt. De havde en anden løsning inden os, som var cloudbaseret, som de ikke havde kontrol på. Det var svært for dem at onboarde nye kunder. Og det var det hele taget et meget dyrt system. Nu sidder de og arbejder med PunchOut på indersiden af deres Optimizely-løsning, og kan selv onboarde kunder og se ordrene flyde ind fra PunchOut-kanalen. Og her igen, ja. Det står meget stort. Det står meget stort, ja. Men jeg tror, der skulle stå, at vi fjerner meget af de manuelle postgange, om man så må sige, og føre det hele over til at blive en stringent digital salgskanal. Præcis. Så kunderne kommer ind fra indkøbssystemerne direkte ind på commerce, og kan ordne deres handel lige så vel, som de kender det fra consumer-delen, og kan og føre det hele i hus. Og lige så for leverandøren, så kommer det hele ind i deres commerce og i deres orderflow. Ja. Orderflow igen, ja, det kan jo ikke siges mange gange nok. Det er både det, der hedder, man vil sige, rekvisitionsdelen, men også at eksekvere ordren helt i mål for kunden. Det er det, som PunchOut kan gøre lagt til her. Yes.